Eller Kogan i en krejler. Hvad? Har de åbnet vores bar eller hvad? Om vi har hvad? Har de åbnet vores bar eller hvad? Er de åbent kl. 7? Måske en bagesik, vi kunne derovre. Nej. Nå, Kan man det til det? Det er så vigtigt, når jeg låser to på den. Jo. Ja, det gør jeg mere end ham. Oh my god. ja. Jeg er her på det, så det er sådan, at bare Ham der, han står stadig op. Det er en eller anden sjov årsag. Så lige to, og så en pøl, og så en Streetpile, vi skal først have en bum til at springe lige ved siden af ham, før han vågner. Nej, sidste mand. Bare stå. Sidste mand. Er det så en radiator, der er gået kold? Nej, han finder bare det. Ja, jeg tror da ikke, jeg står mere. Så kommer hun der, hvor på filmen, der giver bare bedre min øjne på en eller anden. Jeg bare står og ikke kører. Så er ham der. Hvad? Det er lige med biler, ikke? Altså, du skal prøve at se Mucci i øjeblikket, tænker jeg. Så bare gå koldt, og så tegner jeg dig helt ud. Jeg er vågen nu, jeg er vågen. Du havde ikke noget tegner. Nej, det er taget fra mig. Ja, det fik jeg med ud i bilen. Så lige den her med ud, så der ikke sker noget med resten af sin nat. Jeg er jo klar på at trække på alle sammen.